Og hvis vi styrter ned på en øde ø, hvis vi kun havde hinanden til den dag, vi skulle dø, så ville jeg være lykkelig og engang forsøge på at tilkalde hjælp eller få dig hjem. Tag med dem, jeg ved, hvad vi to kan gå igen. Loven, og jeg vil elske dig til verdens ende. De sagde det, vi kunne gøre for os, stik imod alle. Og så står vi her, baby, langt om længe. Stadig dig og mig. Stadig dig og mig. Og så blev han sgu træt af at høre mor synge. Man skal lige vente til, han synger lidt anderledes end Chanellas, ikke? Men så man siger, hver fugl piper med sit næb, og Louis har, han har, jeg tager lige mine nye solbriller på, så kan jeg lige vise, at jeg har fået nye solbriller. Og det er Louis Vuitton, det er derfor Louis hedder Louis. Louis V hedder ham, for Louis Vuitton. Vi elsker Louis Vuitton. Skal du have med far ud og gå tur, Kenzo? Ud og flyve i haven? Ja, det var godt. Kan I hygge jer? Så hygger Louis og mor her, ikke Louis? Skal du lige have noget vand? Hvad? Skulle du lige have en tår vandskab? De sagde, det ville gå galt for os. Det giver mig alle. Og så står vi her, baby, langt om længe. Stadig dig og mig. Stadig dig og mig. Og hvis vi vågner op på en øde, hvis vi kun havde hinanden til den dag, vi skulle dø, så ville jeg være lykkelig og engang forsøge på at tilkalde hjælp eller få dig hjem, og engang savne dem. Jeg ved, hvad vi to kan gå igennem, ild og vand, og jeg vil elske dig til verdens ende. Vi sagde, det ville gå galt for os, stik imod alle, og så står vi her, baby, langt om længe. Er det stadig dig og mig? Hvad vil den med himlen? Hvad vil den med himlen, Louis? Skal vi synge den? Hvordan er det, den starter? Men er der nogen i himlen, der kan elske dig lige så meget, som mor gjorde? En, der får dig til at grine lige så meget som jeg. Jeg håber bare, hun har det godt deroppe, og de andre, de kan se, hvor dejlig hun er. Og jeg håber, at hun når det, alt det hun ikke nåede her. Men hun har fået sine vinger, og sidder de nu godt nok? Og kan hun flyve rundt i luften med de andre i sin flok? Og jeg ved, at hun er optaget. Jeg kan ikke se, hvor du kommer, Louis. I det store himmelkor. Og hun synger endnu smukkere, end vi har hørt her på vores jord. Men er der nogen i himlen, der kan elske Chanel lige så meget, som jeg gjorde? En, der får hende til at grine lige så meget som jeg. Jeg håber bare, hun har det godt deroppe, og de andre, de kan se, hvor dejlig hun er. Jeg håber, at hun når det, alt det hun ikke nåede her. Det var meget imod din vilje, alligevel fik du ramme på mig. Det værste at være den efterladte, når nogen rejser deres vej. Men selvom du er væk for altid, så vil jeg ikke græde mere. Jeg vil lade som om du lever og har det godt der, hvor du er. Men er der nogen i himlen, der kan elske Chanel lige så meget, som mor gjorde? Nogen, der får hende til at grine lige så meget som jeg. Jeg håber bare, hun har det godt deroppe, og de andre, de kan se, hvor dejlig hun er. Og jeg håber, at hun når det, alt det hun ikke nåede her. Skal du op i din skuffe?
Skal man åbne din madskuffe? Ja, jeg håber, at hun når det. Skal der bare have mad? Alt det, hun ikke nåede her. Det var godt, mor streng. Skal mor løfte dig op? Kom, kom nu. Kom, mor kan hjælpe dig. Mor kan hjælpe dig. Step up. Step up. Step up, siger hun. Kom, giv mor din spuster. Bassemand. Åh ja, sådan kan du også lige gøre, ikke? Det var godt, bassemand. Se de positive sider. Hun har ingen fjender mere. For bitterhed og nederlag, det findes bare ikke der. Tænk, hvor ofte hun blev ydmyget af folk, som ingenting forstod. Hun ville have, at jeg skulle tilgive, og jeg prøver at gøre det nu. Men er der nogen i himlen, der kan nælde Chanel? Lige så meget som vi gjorde. Nogen der får hende til at grine lige så meget som os. Jeg håber bare hun har det godt deroppe. Og de andre de kan se hvor dejlig hun er. Og jeg håber at hun når det. Alt det hun ikke er nået her. Ja, jeg håber at hun når det. Alt det, hun ikke er nået her. Det er til Chanels sang, ikke også, Kat? Ja, det er fordi Chanel ikke kunne være hos os mere. Hun fik en nyårssvigt, ikke? Og så ringede Sille mor til mor. Og så siger hun, Susanne, jeg har de dejligste små papegøjebørn herhjemme. Jeg synes, du skal komme hjem og se dem. Så tænkte Sille, så kan hun skulle få en lille papegøje i hånden. Og så glemmer hun nok lidt, at hun savner Chanel så meget. Og jeg fik Louis i hånden, ikke Louis? Og siden den dag er du ikke steppet ud af mors hånd-agtigt. Vel, skat, så vidste mor godt, nu bliver jeg forelsket. Og jeg bliver rigtig meget forelsket endda. Så det var en rigtig trist historie, der alligevel endte på en god måde, ikke Louis? Så fik mor lille Louis. Mors lille Louis var tung, ikke? Ja, mors lille Louis var tung. Det var mors lille Louis var tung. Det var en god dreng, ikke også, skat? Ja, det var sådan en god dreng. Ja, det var sådan en god dreng, skat. Jeg mor elsker dig. Ja, mor elsker dig. Hvis jeg bøsse. Hvis jeg bøsse. Du har vinger. Du har så fine vinger. Du har så nogle fine vinger, mors dreng. Yeah. Du har så nogle fine vinger. Hey, mors dreng. Ja, det har du. Mors lille vingepapegøje. Du er helt vingeskudt, bassemand. Du er helt vingeskudt, skat. Ikke? Det var godt, mors dreng. Hej.